Hvad i alverden laver I her? Ja, vi sidder jo og vælger tekster ud til årets Sønderborg Sommerrevy. Okay. Jamen, 2019. Det der sker, det er, at når vi så finder de numre, vi gerne vil have, så skal vi jo finde ud af, har vi så fået nok sange? Har vi fået nok sketches? Har vi nok monologer? Hvad mangler vi af tekster? Er der et emne, vi ikke har været inde på, vi synes, vi mangler? Og da vi var igennem det hele dag, der fandt vi faktisk ud af, at vi stod og manglede plumper til mig og nogle. Men det har vi fundet på, mens vi sad her. Så nu skal Leif hjem og skrive. Okay, jamen, altså, det plejer Leif jo også at gøre, så det går nok. Hvad har vi af musik? Ja, men vi har noget, der lyder sådan her, og vi har noget, der lyder sådan her. Det vi mangler, det er faktisk et popnummer, eventuelt, kan det være. Et optempo, sådan et popagtigt nummer. Er det en opfordring til nogle af vores seere her til ligesom at skrive et popnummer? Eller klarer du den? Det er Thomas, eller? Jamen forhåbentlig. Det er der lykkes et par gange. Så jeg satser. Men hvordan er det at sætte musik til? Musik til andre folks tekster? Jamen det er min yndlingsproces, arbejdsproces, at få lov til at fordybe sig i, og så først læse en tekst, og så blev inspireret. Det kan jo også godt være, at tekstforfatteren har skrevet som reference, at jeg har tænkt den eller en eller anden stilart eller sådan noget, så jeg kunne godt tænke mig, at den skulle være derovre. Jamen, så må vi se, om jeg kan prøve at føre den derovre til. Eller så snakker vi jo lidt sammen om at sige, jamen det her, det skal være et popnummer, det her, det skal være et countrynummer, eller det her, det skal være en ballade, og Men når Sjænne så siger, at vi mangler et popnummer, altså... Jamen, pop er jo mange ting, ja, men det kan man sige, så snakker vi faktisk om, hvad skal det være for et popnummer? Skal det være et Sharon-agtigt popnummer, eller skal det være en Brygman-stilartet popnummer, Rosted Kreuzfeldt, eller hvad det nu måtte være, hvor vi gerne vil hen? Så vi snakker også sammen om det. Vi kommunikerer meget faktisk. I de sidste 14 dage har Thomas og jeg talt rigtig meget telefon sammen. Fordi Thomas ringer til mig og siger, du, jeg har tænkt på det der nummer. Hvad siger du til... Jeg har lavet noget melodi her. Hvad siger du til det? Og for det meste siger jeg, at det synes jeg lyder rigtig, rigtig godt. Og en gang imellem, så siger jeg så, at det lyder rigtig, rigtig godt. Men jeg kunne godt tænke mig, hvis vi måske kunne få den drejet over i sådan noget her i stedet for. Ja, vi havde faktisk ikke nogen, tror jeg, at jeg havde sat den i et sted, hvor jeg tænkte, den kunne jeg, og vi havde snakket om, den kunne gå begge veje, ikke? Og så sagde jeg, så skrev jeg den her, og så sagde jeg, kan det ikke være noget andet, så skrev jeg noget andet. Ja, det var sådan. Og så var vi der. Ja. Så det er meget dialog, det her. Ja. Men en ting er jo musikken og tekster, det skal vel også passe til skuespillerne eller hvad, Lone. Har du fået nogle gode tekster? Jeg har ravet til mig. Okay. Jeg har intet. Lone har taget alt det. Så det er en fordel at være med her, for der kan man faktisk sige, at jeg tager lige. Det er sidste gang, hun er med her. Det er derfor, det er kun alt derfor, vi er. I bikini ligger ved Lone. Ja, okay. Alt i bikini. Det glæder vi os rigtig meget til. Det. Ja. Nej, det vil jeg bare sige sådan, at ligesom der skal være alle slags musik eller alle slags numre, så skal vi også alle sammen på det her hold, for det er jo en holdrevy. Så skal det være noget, som klæder os alle sammen. Derfor kommer jeg ikke i bikini i år, for eksempel. Det gør du ikke så meget. Men nu, altså, alt klæder jo dig. Du finder mig på det hjælper. Det også, ikke? Det ved jeg. Men altså, penge. Okay, men altså, det jeg tænkte mere på, ikke også, ikke? Det var, altså, er du så tilfreds med det, du har fået at arbejde med i år? Altså, jeg synes, at jeg er tilfreds med det, vi alle sammen har fået at arbejde med. Jeg synes, jeg har fået skønne, skønne ting. Både solo til, men man er jo også repræsenteret i sketch og i... Det minder med at have en fornemmelse af, at man kan komme rundt. At man ikke kun skal være i bikini i en hel revy, for eksempel. Det kan godt være en lille smule svært at variere. Men at man både skal være sådan en slags dame og en anden slags dame og altså... Jeg kan jo man godt sige, at man skal være havfru. Jeg skal være havfru. Du skal være havfru? Ja. Det er lidt spændende. Der er jo lidt bikini involveret. Ja, det er en teaser. Det er en cliffhanger. Vi skal se Lone som havfru i år. Det er nemlig det bliver stort. Synes, det kan jeg se allerede nu. Ja, det gør det faktisk. Det gør det faktisk. Det er stort, bliver det været stort. Tak. Så er vi hjem igen. Ja. Jeg skal lige høre, altså I har været i gang siden i morges formiddags. Ja. Ja. Og I siger, at nu har vi faktisk fundet det materiale, vi skal bruge til årets sommerrevy. På en dag? Altså, ikke fordi vi har været i gang i ugevis. Vi har været gange flere måneder. Vi har jo læst tekster, altså mailet rundt og givet point fra 0 til 3. Så det vil sige, at der er en masse af de der 127 plus minus, som er røget ud på forhånd. Altså som er røget ud, fordi de har fået 0 eller 1 point for os alle sammen. Og så går det jo ikke videre. Så
der skal være 2 point til hver, til, fra hver af os faktisk, for at det går videre. Mm-hmm. Så, så derfor har vi ikke siddet med 127 tekster i dag, men vi har siddet med 40 måske. Ja, vi har siddet, vi har siddet med 36 tekster i dag. Ja, 36 tekster. Mm. Og nede på 22, og ja, så kommer der 2 numre, som I jo live ikke har skrevet derhjemme. Nej, fordi så fandt vi så ud af, at, at der alligevel manglede 2 numre. Og dem skal vi jo også give point, jo. Og det skal vi også give point. Ja, ja, det skal så vi også give point. Ja, så mødes vi igen. Nej, det ene nummer, det vidste vi godt, det manglede, men det er fordi, det er sådan et, en idé, vi har, som Sjerne har fået lige efter åbningen, at vi tager et lille hurtigt nummer på, på noget af det, vi ikke fik med. Og alle de nyheder, vi ikke fik med, dem laver vi lige et lille nummer på. Så det har vi altid vidst. Men så, som, som der står derovre, sang sketch til 2 damer, manglede vi. Og det er noget med, som Lone var inde på, at det skal passe, så der er en fordeling, så alle har noget at lave, og, og, og der er en, en god balance i det hele. Og så synes vi pludselig, vi manglede et, et nummer til de 2 piger, de har høstet store succeser før, eller troede, at, at de kunne, for eksempel sidste år, hvor det gik helt galt med det nummer. Men fanden har jeg skrevet det lort? Hvem har jeg skrevet det lort? Fordi I ikke forstod at forløse det, men... Jeg kan høre, nu skriver jeg et nyt nummer til dem i år, så de så forhåbentlig får deres store gennembrud med. Okay. Skal vi afsløre, hvad det handler om? Den der. Ja! Fordi der er kommet, det er også sjovt. Ja, fordi der er kommet 2 nye beboere i Danmark. Okay. Her inden for det sidste, som har fået et fyrsteligt palæ bygget. Og de er kun dyr, vi er faktisk 2 mennesker, eller mennesker sådan set ikke, det er 2 dyr, vi har lejet ned i Kina. Det er 2 pandaer. Jo. Og jeg kom til at kigge på de 2 derovre, så tænkte jeg... Sådan er der så stor forskel på indvandrere, hvordan vi befaler. Hvor de dog ligner 2 pandaer. Voldsom forskel på, hvordan man behandler indvandrere. Ja, det præcis, ja. Så ja, vi blev enige om, at jeg skal forsøge at skrive et pandanummer, og Thomas skal sætte musik til. Okay. Og så har vi forhåbentlig det nummer. 2 pandaer. Ja. 2 pandaer. Ja. Lone i havfruekostyme. Ja. Ja. Ikke i samme nummer. Ja, ikke samme nummer. Nej, det går nok ikke. Nej. Okay. Så du skal hjem og skrive videre? Ja. Ja. Ja, det skal du være med de andre. Skal I så bare i barn lige her om et øjeblik, og så, ja, så ses vi til premieren der. Jeg skal så lige med os. Vi skal ikke arbejde videre. Jeg skal hjem og prøve på at ajourføre alt det, vi er blevet enige om i dag, og samle trådene og få det ned på et stykke papir, hvor der er lidt mere overblik over det, i stedet for nogle store plancher, hvor vi bare står og skrevet. Så, men jeg er glad. Ja, og det er rigtig godt. Det gør sig faktisk rigtig godt. Det tegner. Ja, det bliver godt. Ja. Skal du passe på, begejstring ikke løber af med dig, Leif? Kan jeg se på dig? Jeg har sjældent set nogen være så munter, som du er lige nu. Det bliver rigtig skide godt. Men fordi variationen også er faktisk rigtig fin. Ja. Godt. Og, det og så sker der sikkert noget andet, så opstår der et eller andet, og så kommer der pludselig et ekstra lille nummer, som vi siger, det må vi da også have med, det der. Og så er det pludselig de numre, vi har valgt ud, som vi siger. Yeah. Men så er det sådan. Og så er der også den der store joker med valget, ikke? Ja. Yeah. Altså, jo, men den har vi faktisk fået en løsning på. Den har vi styr på. Ja, den har vi faktisk tror vi styr på. Vi kan. Godt. Jamen, så lyder jo alt til at være godt. Så vil jeg da sige, så vil vi ikke forstyrre mere af det her vigtige arbejdsmøde, I har gang i. Det er hyggeligt godt. Og fortsat rigtig god arbejde. Vil I have en kage med hjem? Ja, så er der rigtig. Ja, jeg har, der er også en her, kan jeg sige. Ja, der er nogen, der har skrabet det over sig. Den er jo en lånekasse. Ellers kan man jo ikke fylde sådan en havfrokostyme ud. Nej, det er selvfølgelig rigtigt, ja. Skal du så? Nej, tak. Okay. Skal du noget med på værelsen? Nej, hvor er det ærgerligt. Vi siger tak her fra Hotel Kolding Fjord, og vi siger tak til jer alle sammen, til Sjanne, til Lone, til Leif og Thomas. Tak fordi du kom forbi. Vi ses til sommer. Vi ses til sommer. 1. juni er der premiere. Åh, vi glæder os. Fortsat god fredag aften til jer, og også til jer. Og så er vi simpelthen ude. Moin, moin.